Mark Henriksen har vundet en uges ophold i rummet med morgenmadsfirmaet Kelflakes. Han har nu været 4 dage ombord på Christian den 4. og kommer godt ud af det med besætningen, bortset fra den stressede og verdensfjerne øverstkommanderende Allan Falk Nielsen. Har du fået svaret så? Ja. Bare lige benene væk. Hej, Mike. Nej! Tid et øjeblik. Ja. Fuck. Nej! Jag tänkte bara fråga om du vill se vad jag gör på mitt laboratorium. Jo, det kan jeg. Altså, derinde eller... Ja. Se vad jag arbetar med. Ja. Här har du mitt lilla laboratorium. Okay. Äntligen så får du se mitt laboratorium, Mark. Ja. Det är mycket spännande. Okay. Og hvad er alle planterne? Jättebra, Mark. Det är precis därför som jag tog in dig på laboratoriet idag. Okay. Jag ska berätta någonting för dig som ingen annan vet här. Ja. Jag är forskare. Okay. Jag är forskare i plantor. Ja. I växter, som man säger på svenska. Om växter kan överleva i rymden. Okay. Det är det jag gör. Ja. För det handlar ju faktiskt om, kan mänskligheten överleva fast vi inte bor på jorden? Den dagen vi måste emigrera från jorden. Den dagen jorden går under. Er den hvad? Jorden går under en dag, Mark. Och då är det väldigt viktigt att vi kan odla saker på andra ställen, som till exempel Mars eller på en rymdstation som den här. Och alla de här växterna är ett bevis på att vi kommer kunna klara det. Men det er vel ikke sikkert, at eller jorden går under, eller? Jo, men det är klart att det är säkert. Okay. Det är egentligen det enda som är säkert. Nej. Ja, det er som om du er lidt hurtigere end mig. Jeg er sgu i rimelig god form for tiden, synes jeg. Hvad? Jeg har lige løbet 10 km på cirka 40 minutter. 41, tror jeg, eller sådan noget. Nå, men det er da perfekt. Ja, det er rimelig godt gået, synes jeg. Hvad var det, din gennemsnitstid på officerskolen, den var? 10 kilometer? Ja. 60 eller sådan noget. Var det ikke 67? Det kan sgu godt være, Allan. Jeg har lige lavet den på 41. Ja, men det er bare så flot. Hvor er Mark Henriksen henne? Hvor er Mark henne? Han er inde og spille på harmonika. Hvad for noget? Han er inde og spille på harmonika. Hvad siger du? Han er inde hos Monika. Godt sagt, Ricardo. Er han inde på laboratoriet? Ja. Hvad fanden laver han derinde? Det ved jeg ikke.
Han har sgu da overhovedet ikke noget at lave derinde, Ricardo. De har så våde øjne begge to. Hvorfor er han gået derind, Ricardo? Det ved jeg ikke. Jeg tror, de er inde og knuller. Prøv at høre, du ved sgu da udmærket, at som civilperson, så har man overhovedet ikke noget at gøre inde på Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad han laver. Hvorfor er han gået derind? Jeg ved det ikke, Allan. Hun overhovedet skal sgu da ikke invitere nogen derind. Er du bange for, at han har taget din dame? Hun er overhovedet ikke min dame. Hvad snakker du om? Hvad er det er helt sagen udenforstående, synes jeg. Nej, hold nu, Allan, undskyld. Jeg ved det ikke. Altså, du tager virkelig på vej. Altså, jeg ved ikke, hvad hun laver. Så må du gå ind og kigge, hvis det er så vigtigt. Prøv, jeg skal overhovedet ikke gå ind og kigge nogen steder. Hvor det irriterende, at du ikke selv siger noget, når du ser ham gå derind, så skal du bare sige, at du har ikke noget at gøre Allan, derinde, jeg sidder kammerat. og spiller et spil her. Prøv at være det irriterende, man skal lave det hele selv her. Man skal fandme stå for det hele. Det är grönt te, Mark. Tak. Hashish. Men jag tänkte, vi har ju inte pratat så mycket om oss själva. Nej. Bara du och jag. Er det din far? Ja, det? Nej, det är min guru, Mark. Min spirituella ledare. Okay. Innan jag träffade honom så var jag helt disfokuserad. Jag hade hur många som helst personligheter som bara for igenom mig. Har du aldrig känt så någon gång? Att du liksom bara... Liksom. Ja, Du har det? Ja. För det är det som är så viktigt. Man får ett fokus i och med att man träffar en guru. Så jag åker ner flera gånger till Indien. Ungefär 3 gånger per år. Det är fantastiskt i Indien. Du skulle åka dit. Förresten, röker du indiska cigaretter? nej, jeg ryger ikke så. Jo, men prova det här. Det är liksom inte som cigaretter. Det är något annat. Det är något speciellt. De ligger där. Dem? Så tänker du bara att du andas djupt in. In, djupt. Och så behåller du röken. Behåll den inne i dig. Det är fint, det är fint. Spänn av i skuldrorna. Ricardo, hvor længe har Mark Henriksen været inde på laboratoriet nu? Det ved jeg ikke. Hvorfor ved du ikke det? Fordi det interesserer mig ikke, hvad Mark Henriksen render og laver, Allan. Han har mindst været derinde 20 minutter i hvert fald. Vinder du igen? Og han har slet ikke noget at lave derinde. Han skal slet ikke være derinde. Han skal slet ikke være inde på laboratoriet. Jeg gider det ikke. Vi kan rende der alle sammen derind, hvis vi skal et eller andet. Hvorfor hvad mener alle render derind? Hvis man skal et eller andet, så Det går skal man man derind. skal slet ikke derind, Ricardo. Det ved du da ikke noget om. Det ved jeg da alt om. Det ved du da ikke. det er mit job at sørge for, at folk Da ikke render ind. amerikanerne var heroppe, der rendte de sgu da også ud af ind. Vi har sådan nogle amerikanere heroppe på et tidspunkt. Hvor en stor næger. Clark. Ham var du satme bange for, Allan. Nej. Når han rendte derind, ud og ind hos Monica hele tiden. Der var du jaloux. Nej, det var jeg i hvert fald ikke. Nej. Og man skal slet ikke være derinde. Og Mark Henriksen, han skal i hvert fald slet ikke være derinde lige nu. Men Allan, ved du, om jeg får lov Hold til at... kæft, Gajol. Jeg gider ikke snakke om det lige nu. Jeg gider ikke snakke med dig lige nu, Gajol. Lad det gå ud over Gajol, at du er skide jaloux. Jeg lader det heller ikke gå ud over Gajol, og jeg er overhovedet ikke jaloux. Det er du da. Ricardo. Gå ind og finde ud af, hvad Mark laver. Ja, det er også det, jeg tænker mig at gøre lige nu. Perfekt. Det er bare irriterende, det er mig, der skal lave hele arbejdet hele tiden. Vi prøver at koncentrere os om at spille PlayStation. Jeg prøver også at koncentrere mig om at holde nogenlunde klart skib. Hold nu kæft, Allan. Så hele gå ind tiden. og finde ud af Ja, det er også det, jeg tænker mig at gøre det lige nu. Godt. For helvede. Ja,
Allan Falk Nielsen her. Skifter. Her er Mission Control. Skifter. Jeg har ikke tid nu. Desværre. Skifter. Allan, vi har nogle temmelig vigtige ting, vi skal have drøftet med dig. Skifter. Jamen lige nu, der har vi en emergency ombord, så jeg har slet ikke tid. Og det er faktisk også en arbejdsplads, det her. Skifter. Og slut herfra. Allan Falk Nielsen her. Allan Falk Nielsen her. Det er en rutineinspektion. Jeg kommer ind nu. Hej Allan. Vad kan vi göra för dig? Mark Henriksen. Du skal stille på broen om 5 minutter. Jeg gentager, du skal stille på broen om 5 minutter. Okay. Du skal stille på broen nu! Allan, det kommer nog ta några minuter till innan han är klar. Christian den 4. Allan Falk Nielsen her. Skifter. Mission Control her. Du havde en emergency før. Kan vi få en orientering? Skifter. Ja, det er en negativ på den. Alt er under kontrol nu. Skifter. Ja, det lyder godt. Vi har lidt information omkring jeres gæst, Mark Henriksen. Han har en planlagt hjemtransport med Shuttle Jutlandia lørdag den 9. december. Er det korrekt? Skifter? Ja, det er fuldstændig korrekt. Skifter. Godt. Som det ser ud lige nu, så bliver han nok hængende en lille smule længere. Der er problemer med betalingen for hans hjemtransport. Skifter? Gentag. Skifter. Der er problemer med betalingen for hjemtransporten for Mark Henriksen. Skifter. Skal han så ikke hjem? Skifter. Nej. Ifølge bogholderiet har Kelflakes ikke betalt for hjemtransporten. Og det er bedst, du ikke siger noget til Mark Henriksen lige foreløbig. I fald det nu skulle løse sig. Slut herfra.